Når københavnere har bosat sig ude i nogle af Europas store byer, så, og de mødes, så er der én ting, man kan være helt sikker på, at de taler om. Det er, hvordan cykelforholdene er. Og det er lidt sådan en dødsforagt, at man ude i de europæiske store byer nogle gange kaster sig op på en cykel. Og jeg tror, alle københavnere, der har boet ude i verden, har oplevet det der med, at kollegaerne på ens arbejdsplads eller folk på gaden har sådan kigget rystende på en. Jeg snakkede med en københavnsk småbørnsmor, som var flyttet til Bruxelles, som kørte med sit søn i en bærestol bag på cyklen, og de sådan Bruxelles kvinder var sådan helt, hvordan tør du gøre det her? Men hvordan agerer københavneren ude i verden? Jamen, københavneren agerer som mange danskere ude i verden med en vis selvtilstrækkelighed, en meget, meget stor selvbevidsthed om, at den måde, vi tænker på, den måde, vi agerer på, det er nu engang den rigtige og den bedste måde at gøre det på. Min opfordring til københavnerne i de næste 10 år, og til danskerne de næste 10 år, det vil måske være at blive lidt bedre til at indgå i den her interkulturelle dialog med borgerne i andre europæiske storbyer, fordi der kan være alle mulige grunde til, at de har valgt nogle andre løsninger eller bevæger sig i nogle andre retninger. Og selvom vi har rigtig mange gode svar på rigtig mange ting fra den side, så er det nu meget klogt en gang imellem at iklæde sig lidt ydmyghed og lade sig inspirere af, hvad andre gør. Jeg bor selv i Bruxelles i dag, og noget af det, jeg synes er rigtig rart i Bruxelles, det er det der, at der rent faktisk er en storby tilbage i Europa, som stadigvæk har en eller anden sådan kant. Jeg har en veninde, der beskrev det meget rigtigt som Bruxelles, som Europas New York. Altså det der med, der er sådan lidt scruffy looking, der er lidt ridser i lakken i byen stadigvæk. Og det er en af de udfordringer, som jeg synes, København står overfor. Det er det der med, at den ikke bliver for pæn og ordentlig og gennemdesignet og gennemreguleret, men at der rent faktisk også er lidt plads til lidt slag i bolledejen engang.